Hey Tobi. Først og fremmest skal jeg lige sige, hold nu kæft, hvor ser du skarp ud. Um, ja, klokken er 6 om morgenen her, så jeg er lidt slatten, men hvad fanden, jeg elsker det jo, så jeg skal alligevel lige have en lille video. Ja, skal du også konfirmeres. Det er store tider. Selv husk, at jeg blev konfirmeret, det var... Jeg skal bare glæde dig til blå mandag. Ja, jeg ved ikke om der er så meget andet end tillykke og kæft hvor ser du skarp ud igen. Ja. Jeg håber du får nogle dejlige gaver. Glæder mig til at se dig når jeg kommer hjem. Der er ikke så længe til. Det skal vi til Portugal. Det bliver fandme godt. Og se min bror igen. Okay, ha' en god dag Tobi. Hej. Tillykke.